En del fugle holder i dag til på Vikkelsø, der er en af de større øer i Odense Fjord. Øen, der ligger ude for Klintebjerg, godt og vel 10 km fra Odense, er privat ejet, men nu sat til salg for 5 millioner kroner, og Danmarks Naturfredningsforening arbejder kraftigt for, at Statens Skov- og Naturstyrelse skal købe øen sammen med de omkringliggende kommuner, Odense, Otterup og Munkebo. Hvis salget går i orden, så er det som før nævnt planen, at der skal laves fuglereservat på en del af øen. Det nuværende landbrug, hvor der blandt andet bliver dyrket raps, skal afvikles, og så skal der oprettes en såkaldt naturskole. Og det skal være åbent for Odenses skolebørn og for hele Fyns Amts skolebørn. Og der har vi tænkt os, at de måske skal herover en 2-3-4 dage af gangen, og så skal de tæt på naturen, tæt på fjorden. De skal altså opleve, hvad det vil sige at have noget natur. Vi skal ikke sætte i klasseværelset og sætte til støvdragere og sætte sammen nogle støvede bøger. Det er det, jeg føler, der er galt med biologiundervisningen i dag. Den foregår altså i klasselokalet. Det skal vi væk fra. Børnene skal ud, og de skal sætte en rose, og så skal de lære, hvad det vil sige at fange en fladfisk. Og de skal ud og nye fuglene. Og de skal i det hele taget komme tæt på fjorden, ud og sejle og så videre. Så jeg godt tænke mig at spørge dig, Emil, altså om det ikke er noget, som du kan undre sådan nogle byboere, altså som ikke har sådan det forhold til naturen, som du har? Jo, det kan jeg så sandelig godt undre dem, når de kommer ud i naturen. Men jeg vil da gerne se, om Kurt Duhak kan styre alle de unger, der skal ind på øen, den og fare rundt. Det kunne da være meget sjovt at se, hvor meget hånd i hank i form med det. Om I helt taget lige på Karl, så løber der en anden uge bag ved de her uge. Så det synes jeg altså. Men hvis de kan styre det, så, og det skal være på den måde, så er det da, så må det være rigtig nok efter, som de har læst og kan regne alt den slags der. Men jeg tror, det bliver svært at få det til at køre på den måde, som du tror, det skal køre. Men der synes vi selv, at vi har været meget geniale, for det er Vikkelsø. Det er jo sådan, at den består af den nordlige høje del, det vi kalder morænen, på op til 5-6 meters højde. Og så er der en inddæmning ned mod syd. Og der siger vi sydenden, det er dernede fuglene, de er, og det er dernede, de vil komme. Der skal de have det område for dem til. På den nordlige del, der er ikke så mange fugle. Det skal menneskene have. Og så kan vi mennesker stå og kigge på fuglene fra nogle fugletårne. Der bliver altså plads både til fugle og til mennesker. For jeg vil give dig ret i, hvis det var sådan, vi rendte rundt og trampede over det hele, så var der ikke nogen idé i det. I hvert fald ikke set fra naturens synspunkt. Men det mener vi har taget højt for i vores planer. Men der kan godt gå et stykke tid, før Naturfredningsforeningens planer bliver til noget. Som før nævnt har ejerne af Vikkelsø tilbudt Statens Skov- og Naturstyrelse, at de kan købe øen for 5 millioner kroner. Men Skov- og Naturstyrelsen vil ikke være alene om købet, og har derfor spurgt Fyns Amt og Odense, Otterup og Munkebo kommuner, om de vil være med. Fyns Amt har sagt klart nej, mens både Munkebo og Otterup allerede i marts måned tilkendegav, at de gerne ville være med til at diskutere sagen. Mere uklart er det, hvordan Odense Kommune stiller sig. Først var den ansvarlige rådmand Edvin Hvidtved ret afvisende overfor, at Odense Kommune skulle deltage i et eventuelt køb af Vikkelsø. Men så kom sagen frem i pressen, og en anden rådmand, Søren Møller, mente, at kommunen godt kunne give 500.000 kroner til projektet. Men indtil videre er det ikke til at få et klart svar på, hvilken besked Odense Kommune vil give Skov- og Naturstyrelsen. Og før at Skov- og Naturstyrelsen får et svar fra Odense Kommune, så sker der ikke mere i sagen om Vikkelsø. Men tilbage til Emil og Kurt for at høre, om de kan blive enige om, hvad der skal gøres ved Vikkelsø, og for den sags skyld resten af fjorden. Nu kan du se de to små broer, der er derinde, hvor lystsejlerne op fra Odense og Stig, de kommer. Skal de så bare jages væk den skønne dag også, når først de får øen? Nej, det skal det ikke. Jeg har lagt mærke til, Emil. Du ser utrolig sort på tingene. Du tror ikke, der er noget, der kan lade sig gøre, og du ser den mest dårlige mennesker
synes, vi skal prøve at se på det positive. Og jeg er helt 100% sikker på, at hvis vi ikke får folk ud til fjorden, og får deres øjne åbne for, at der er sgu vidunderligt og pragtfuldt og dejligt herude, så er der ikke nogen, der gider at slå et slag for naturen, når myndighederne de vil lave en havn ude i vores dejlige fjorde, eller de vil lægge lossepladser herude, eller de vil lave noget andet ondt ved vores fjord. Vi skal have nogle folk til at interessere sig for naturen. De skal selvfølgelig respektere fjorden, de skal ikke gå og træde fugleræg og så videre der. Men der er en hel del steder ude i fjorden, hvor de godt kan komme uden at skade noget. Når de kommer herude, så tror jeg også på, at de lærer at holde naturen. Det er meget nødvendigt. Det er da rigtigt nok, men altså, jeg har jo lært naturen at kende fra barns ben af og lært at færdes i naturen. Ja, men kan du jeg se... har ikke gået på naturskole og den slags der for at nyde naturen. Nej. Men Emil, kan du se dem, der sidder og slår stregerne, og dem, der vil have en havn over ved... De vil først have den ved Viaø, det var jo katastrofalt. Ja. Nu fik vi den flyttet til Lindø Knæ. De har aldrig været herude. De sætter ind i Odense og sætter og slår nogle streger. Ja. Men det kunne da være, den dreng og den pige, som kom på naturskole, måske en dag sagde som havneingeniør, eller som ingeniør, og som havde lært fjorden at kende, og som ikke hører med til at slå den slags streger der. Jeg tror, det er meget vigtigt. Jo, det er du da sikkert ret i, men det skal jo også være sådan, det skal jo ikke bare være for naturelskere. Jægerne skal også være, og jæger, det er altså også naturelskere. Ja, men og jeg mener efterhånden, I bliver ved med at køre, særligt på vi strandjæger. Jamen, har jeg sagt noget om strandjægerne? Nej, du har sagt, du godt kan lide strandjæger. Jeg har sagt, det respekterer jeg ikke også. Jeg har sagt, det Emil var ikke meget for at give sig. I hvert fald ikke, mens der var kamera på. Men han var ikke helt afvisende på vejen hjem til Bålsbro, da Kurt prøvede på at overtale ham til, at nogen fra Naturfredningsforeningen skulle besøge Strandvagtforeningen i Munkebo en aften, så de kunne snakke om, hvad de egentlig mener. Og så var det faktisk ret koldt den eftermiddag på fjorden.